Lad os introducere i en rækkefølge. De ligger her i det tredje og sidste indledende heat. Kan I mærke, spændingsniveauet stiger? Mine damer og herrer, vi skal have fundet den sidste finalist. På bane nummer 1, statskundskab, politologisk forening, der jagter den første sejr i 5 år. Og på bane nummer 2, Apollonia. På bane nummer 3, psykologi. Vinderne i 2016 og 2017. Og på bane nummer 4, den stærke bane har den været et par gange, FUT. Vi skal lige sige til FUT deroppe bagved, at I må ikke skubbe så meget ud mod hegnet, får vi lige besked på at sige. Så pas på med det. Er vi ved at være klar? Vi er klar. Vi tæller ned og sejler på go. 3, 2, 1, go! God start af FUT og af statskundskab, der ligger helt lige. På sekundet samtidig op ad vandet. Hvem står hurtigst 10 gange rundt som ølflasken, uden at den kommer højere end 10 cm over jorden? Det gjorde FUT. Ja, men hænger med for psykologi. Ja, det gik altså stærkt med øldrikningen, det er jo psykologi. Øj, der var ballade på psykologibåden der. FUT har ølføringen. Tandlægerne lidt i problemer lige nu. Ej, det var hurtigt drukket, det der psykologi. Jamen, det er helt vildt så hurtigt, de der øl, de bliver bundet. Og stadig kan man altså ramme båden på vej ned. Det synes jeg er det mest imponerende. FUT på vej over til tredje skifte. Godt skifte. Rigtig godt skifte af FUT. Og også er psykologi rigtig stærk. Undskyld, Apollonia. Psykologi var det. Der er FUT i fejemøjet. Psykologi forløb i nummer 2. Men der er kamper i andenpladsen. Statskundskab er med stadigvæk. Ja. Tredje turen tilbage her. Vi er fuldstændig lige. Ja, det kan simpelthen ikke være tættere. Dårligt skifte af psykologi. Det bedste skifte. Ej, det går skævt der for psykologi, som er helt ud af kurs. Ej, der mistede de det der, psykologi. Man skal stadig huske at styre sin båd, også selvom det skal gå stærkt. Men det var altså, det giver en kæmpe fordel til ingeniørerne det her. Fjerde turen hjem her for FUT. De kan begynde at køre konservativt sikkert nu. Og et godt skifte. Virker som om, de kan køre den hjem den her. Ja, hvis ingeniørerne kan holde farten nogenlunde i båden og i flasken, så er finalepladsen altså hjemme. Så bliver der bundet, og så bliver der snurret rundt 10 gange. Det er Lars, der har sidste turen her for FUT, for ingeniørerne. Og så skal den bare sejles hjem. Skal vi have FUT i finalen? Det er det, vi skal. Sejr og sidste finaleplads til FUT, til ingeniørerne. På anden pladsen her, psykologi. Ja, godt kæmpet, men det koster altså det der tredje skift. Meget, meget ærgerligt for psykologi. Og her kommer Apollonia
i mål på fjerdepladsen, men vi kan altså konstatere, at sidste finaleplads, ja, den gik til ingeniørerne FUT. Det er altså andet år i træk, at de er repræsenteret i finalen.